Hej alle sammen, Henrik fra Grøntex. Jeg står og skal have fundet mig en ny salonriffel, så jeg har lukket op for våbenskabet ind til vores CZ-457-modeller her. Og jeg vil prøve lige at tage jer med igennem, hvad jeg vælger og hvorfor jeg gør det. Og så slutter vi af med en lille konkurrence i slutningen af videoen, som I har mulighed for at vinde. Så bliv endelig hængende. CZ, de laver en masse fede salonrifler. En af dem, vi sælger absolut flest af, måske på grund af blandt andet rågeregulering og meget andet, det er den her almindelige syntetiske med standardpibe. Super lækker låsegang, godt aftræk. Men jeg kommer ikke til at regulere råger. Jeg kommer formentlig ikke til at bruge den ret meget til jagt, må jeg indrømme. Det bliver til banebrug. Det bliver lidt et forsøg på at prøve at skyde lidt længere med en salonriffel. Det skal jeg nok tage med til senere. Og derfor vil jeg gerne have noget med en lidt tykkere pibe og lidt kraftigere skæfte. Det oplagte for mig var sådan set at tage en linksmodel, fordi jeg er venstrehånden, så selvfølgelig skal jeg det. Men jeg vil også gerne kunne bruge den her salonriffel, når vi er ude til arrangementer, og der er også lidt færre modeller i links. Det må vi bare erkende. Så for eksempel den, der hedder Varmint, den fås med tyk pibe og fås i ægte links. Man kan også få den, der hedder American, som er nøjagtig man til, bare med lidt tyndere pibe og med netskæringer. Men som noget lidt uortodokst, så har jeg valgt at tage en højere model. Som sagt, både så vi kan bruge den til forskellige arrangementer i den henseende, men også fordi der er lige de modeller, jeg gerne vil have. Jeg har kigget rigtig meget på den her LRP, Long Range Precision, tror jeg, jeg står for, som kommer med en tiltet moraskin netop til de lange skud og stor kraftig skæfte, justerbar kam. Den er monsterfed, men nogle gange så køber man jo nok lidt mere med hjertet, end man gør nødvendigvis med fornuften. Og på en eller anden måde, så den her CZ Tomhole, den trigger et eller andet ved mig. Så det er den, jeg er gået med. Og det vil jeg prøve at tage med igennem den her og et par efterfølgende video, for vi skal selvfølgelig ud og skyde med den her. Men nu vil jeg prøve at få den monteret op med en Picatinny-skinne fra Contessa i Italien. Jeg vil få sat en forholdsvis stor hawk-kikkert på, 3-18x50, for det er små mål, og jeg vil gerne ud og skyde 100, 200, måske endda 300 meter. Nu skal vi lige se, hvad evnerne rækker til. Hvis ikke jeg kan ramme, så får I det nok ikke at se på video. Og den sidste ting, jeg også lige skal have fat i senere i den her video, det er, den her den kommer med en mundingsbremse, og det tror jeg måske, den får lov til at fortsætte med. Jeg har en Aimsport Rimfire lyddæmper liggende derhjemme, netop til kaliber 22, som er en forholdsvis lille, dejlig effektiv lyddæmper. Men måske skal der noget lidt større på, både fordi det tilfredsstiller mit grejhjerte, og fordi det giver en lille smule mere dæmpning. Men det kommer vi til at se lidt mere på i processen. Jeg vil lige prøve at pakke sådan en her ud. Jeg har været ude at finde den her 457 Tomhole på lageret, og den skal vi lige prøve at have et kig på. Der er ikke så meget spændende ved det her, men man er vel nødt til at lave sådan en unboxing. Det har jeg hørt, det er så populært. Når vi åbner flamingoen, så har vi salonriflen liggende her. Det er med en 16-tommer pibe. Jeg håber, I kan høre for alt det plastik her. Som sagt, med en 16-tommer pibe, så den er forholdsvis kort. Og det skal jeg selvfølgelig også have in mente, når jeg eventuelt putter en lyddæmper på, som er teleskopisk, altså går ned over løbet. Den er som sagt med tyk pibe, den er med matchkammer, det vil sige, at vi er rimelig garanteret for, at den har en voldsom god præcision. Det skal jeg nok tage med ud og prøve senere. Bundstykket i. Magasinen sidder i, når den bliver leveret. Så det er det. Så er den sådan set klar til at blive monteret med Picatinny-skinne og kikkert. I den næste video om den her CZ 457, der kommer jeg til at montere riflen. Vi skal ud og skyde med den, og der skal nørdes lidt, så det bliver faktisk endnu sjovere. Men som lovet i starten, så skal I have mulighed for at vinde en lille præmie. Den her fede t-shirt fra CZ. Hvis du går ned i kommentarfeltet herunder og skriver, hvad for en model CZ 457 du vil vælge til dit behov. Man må vælge lige, hvad man har lyst til. Lige nu drømmer vi bare. Og så skriv, hvilken af dine kammerater, der også skal have sådan en t-shirt her. Vi har dem liggende i medium, large, XL og double X, så der skulle være en chance for, at den passer. Så sender jeg sådan en her til både dig og din kammerat. Så skynd jer ned og kommenter. Tak fordi I ser med, og der kommer meget mere om den her lille sag. Vi ses derude.